jeg siger? It started out as a feeling, which then grew into a hope, which then turned into a quiet thought, which then turned into a quiet word. Nej, nej. Nej! Tror jeg virkelig på at toget det kører. Toget det er kører. Sidder I to nu. For vi to gik i to. Sidder I to nu. På vej væk fra os to. Har set dig gå fra rød til blå. Og noget af det her, det var min skyld. Jeg kunne ikke nå at lave om på, yeah. Før jeg endte på din Stop på perronen nu, siger dig i vinduet. Har du kæft, Nicky? Det var ikke dårligt. Det var fucking godt, det der, Nicky. Vi har prøvet det shit 1000 gange før. Og du skræller en jo, men det var pisse. Det var pisse.